Hej så alle sammen og velkommen til en ny video. Jeg tænkte, at jeg vil filme i dag. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, men jeg tænker bare, at jeg vil prøve at filme. Lige nu har jeg pause fra arbejde, og jeg skal ud og tanke, fordi jeg ved ikke helt, om jeg kan nå det efter. Måske kan jeg, fordi der skal jo ske lidt. Jeg skal køre min kæreste ud til hendes forældre, fordi de skal nemlig ud og se Fyr og Flamme i aften. Det skal jeg ikke med til. Det er noget, de har fået gave og sådan lidt. Og sådan lidt. Så laver jeg noget andet, og det er derfor, jeg tænkte, at jeg skulle filme i dag, fordi ja, vil se, hvad der sker. Og jeg har jo fået bil, så det bliver nemlig lidt nemmere. Det har jeg nok ikke fået at vide på vloggen, fordi jeg tror ikke, jeg har filmet. Jeg mener, jeg sagde lidt om det sidst, men ja. Jeg ved ikke, om I kan se det på fornemme det på nogen måde, men ja, jeg har 45 km tilbage, og den begynder at lyse dernede. Hvis man ikke ved det, jamen, så er det altså en Kia Picanto fra 2023. Og hvis det er sådan, du godt kunne tænke dig, at jeg lavede lidt mere, og fortalte lidt mere om den, så gå lige herned og så smid et like. Det kunne i hvert fald være fedt. Eller så skriv kommentaren, at det kunne jeg simpelthen godt tænke mig, at ja, du godt kunne tænke dig at se sådan et review om den. Men jeg tænker bare, at vi skal afsted, komme ud og tanke. Nå, jeg ved ikke, om I kan se mig, men ja, det er lidt mærkeligt. Jeg har ikke lige fundet noget andet lige nu, så det må lige blive sådan her. Men ja, jeg ved heller ikke, hvordan lyden er, fordi nu har jeg været nødt til at tage den mikrofon af. Må se, om det overhovedet fungerer. Ja, så ved jeg, shit, julespind. Sorry, det var sgu ikke meningen. Jeg kom lige forkert her. Nej, ja, jeg har ikke prøvet det her før. Jeg ved heller ikke, om det larmer for meget, men skal jeg se med... nu kan jeg lige få det går sgu ikke. Jeg har fundet noget, eller andet, der gør, at jeg kan få filmet på den måde. Jeg ved godt, at nogen stiller det op i forruden, men wow, det tror jeg bliver lidt svært ved det her kamera her. Fuck, at det regner og helt vildt, og den her dag, hvor jeg filmer denne video, så har du varslet den her storm, som hedder Pia, som jeg tænker er helt vildt. Altså, jeg glæder mig ikke til scenen. Jeg håber ikke, det bliver for vildt. Jeg skulle nemlig ud og køre i aften, som sagt. Køre hjem fra København, så det bliver spændende. Som sagt, det er en lille bil, den vejer 1300 tons, altså 1300 kilo. Og det kan jo som, ja, for sig selv egentlig også være meget, men jeg har godt prøvet sådan en vindstød. Det skubber ret meget i sådan en bil her, så sådan er det jo. Men jeg skal ned og tanke på en OK-tank, der ligger op i Ringsted by. Jeg arbejder nemlig i Ringsted, hvis man ikke vidste det. Så arbejder jeg i Ringsted på et lager. Jeg håber ikke, det larmer for meget. Jeg må bare, I kan bare gøre en smule. Må se. Jeg skal også holde øje med, hvor meget tid jeg har nemlig maks kun en halv time i Lime. Jeg har 19 minutter, så må det ikke om det forhåbentlig lige er nok til at komme op og tanke lanke, og så komme tilbage igen. Så alle sammen, så er jeg kommet tilbage på arbejde igen. Jeg er lige blevet færdig med at tanke næsten. Jeg tænkte, jeg vil gerne tilbage lige ret hurtigt faktisk, så jeg vil ikke til at stille kamera op igen og alt det der. Så jeg tænkte, jeg skulle bare hurtigt tilbage igen, fordi jeg vil helst gerne... Jeg vil gerne tilbage inden for min pause, så chefen ikke bliver alt for sur, eller i hvert fald ikke tænker, hvor er han henne, altså. Men kæft, det regner med udenfor. Jeg ved ikke, om I kan komme lige til at slukke optagelsen. Prøv lige at se. Ja, jeg synes, det regner pænt meget. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men altså, det... Jeg tror kun, det bliver værre. Men ja, nu må vi se. Men i hvert fald næste klip, I kommer til at se, det er, når jeg er fri. Muligvis, det håber jeg i hvert fald på, ellers i hvert fald lidt senere i hvert fald, ja, i hvert fald næste klip, så hvis i hvert fald bare vi skal ses der. Vi ses alle sammen. Nå alle sammen, jeg håber I kan se mig. Så har jeg rykker lige lidt til kameraet. Så har jeg nu fået fri, og jeg tænker, at jeg vil køre hjem nu. Så ja, det tænker jeg vil gøre. Så jeg har taget min, håber at lyden er okay, jeg har taget min trådløse mikrofon på, bare for at håbe, at det bare virker bare lidt. I med hjemme, og det kan ikke gå for langsomt. Og det regner heldigvis ikke længere, og det er jeg personligt ret glad for i hvert fald. At selvom jeg er inde i en bil, så er det stadig ret fedt, at det ikke regner. Brød mig ikke om regn. Jeg har mig irriterende. Så slukker jeg lige for Windows Vice. Ja, så må vi se, hvad der skal ske i dag, venner. Om der skal ske noget spændende. Så vil jeg også sige tak for alle de spørgsmål, der er kommet til Bob-videoen, hvis der er nogen af dem, der tilfældigvis ser den her video.
til min bobvaskemaskine. Jeg er ikke sikker på, om jeg kommer til at lave en 2'er på den. Jeg bruger den ikke lige nu. Jeg har faktisk måske tænkt mig at sælge den faktisk, fordi det giver ikke mening, at jeg bare har den stående. Så er det måske bedre end anden for at bruge den måske i stedet for mig. Den må jeg lige se. Jeg har ikke helt taget stilling til, hvorvidt om det skal sælges, men det er da i hvert fald dejligt, at bare nogle af mine videoer stadig bliver set, selvom jeg ikke rigtig laver videoer, så er der stadig lidt. Så er det... shit! Øjeblik. Nå, det jeg prøver at sige, så det er dejligt, at der stadig er lidt aktivitet på min kanal, selvom jeg ikke rigtig laver så meget for tiden. Jeg kan sige, det er der sin grunde til. Men jeg føler lidt, at jeg har en fornyet energi lige nu til at lave YouTube, men kan man sige, det er også lige så meget det med, at jeg har mig en kæreste, ikke? Så går tiden meget med det, ikke? Så men, ja, jeg føler lidt, at jeg har en fornyet energi, og bare se, hvad der sker. Bare lave det. Så ja, alting skal ikke være så perfekt. Så bare prøve så godt man kan, og så hvis der sker noget, så sker der noget, ellers så er det bare en kort video, ligesom en god gamle dage. Så. Men jeg tænker bare, at jeg skal hjem af, og så tænker jeg, at vi ses, når jeg kommer hjem. Jeg har sat Christina af, og de har kørt til koncert, så nu skal jeg finde ud af, hvad jeg vil. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg vil, men ja, jeg tænker, at jeg skal ikke have noget skarpt lys med chili. Jeg skal ikke have noget copyright eller noget. Jeg har allerede fået i forvejen. Så, men ja, jeg tænker lige at finde ud af, hvad vi skal. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal ind eller andet, så der bare kommer lidt indhold til vloggen i hvert fald. Men ja, lad os komme afsted. Kælling! Hvad fanden er det der? Hvad så, Kælling? Det er dit kamera, der. Er det kamera? Nej. Hej. Ja? Hvad er det, du spiller? GTA-porno. Så vi kommer over til Patrick, som I kender nok forhåbentlig. Han har været meget på kanalen. Nå! Så er vi ude i bilen igen. Så er vi ude at køre. Hvor vil du hen, Patrick? Det ved jeg ikke nu. Hvad? Har du tænkt dig om, Kælling? Jeg sagde, at jeg har været her i over 5 minutter, Kælling. Hvad har du ikke engang tænkt dig om? Fordi du bare kommer ud af det blå, og så... Nu lægger det. Det er kun, hvis du tænker sådan, Kælling. Hvad så? Kælling er sådan mærkt. Og den må han griner i gang. Så er det rigtig mærkt. Shit. Skal vi tage fisketorvet? Kan vi godt. Kan vi godt. Tænker jeg, at seerne gerne vil. Vil vi gerne med os til fisketorvet, ikke? Jo, det vil de. Ja, det vil de gerne. Hej Tingest! Hej Tingest! Hold da kæft med mig, det er regn, mand. Det var piger, jeg talte om tidligere. Der er en vild påske. Det er sat med nogen, der vil noget, mand. Ja, det skal Inden vil jeg skulle gerne sætte mig. Shit, hvor den stemme var lige sådan autotune-agtig. Det er sådan autotune-agtig. Nej.